Hej YouTube. Velkommen til min velkomstvideo her på Wargame.dk 320. Det her det er en live commentary. Det her det er min første commentary. Min første video på min kanal. Så ja. Men jeg har desværre ikke så meget at snakke om. Jeg har startet en ny kanal, der hedder Wargame.dk 320, som du kan se hernede under videoen. Undskyld det der, det lige sker. Det er fordi at jeg lægger sådan lidt, når jeg filmer i det spil. Men og vi taber den her. Jeg får en rimelig høj score. Jeg tror det er fordi at jeg koncentrerer mig ikke så meget. Jeg kommer mest op i at jeg filmede på det tidspunkt. Og så læggede jeg sådan et godt stykke. Oh my god, det er sådan en fejl. Så jeg slutter med en virkelig dårlig score. Men en scroll list, den kommer frem et par gange. Og ham der er så røv i dag. Han får hype. Jeg ved godt, at der er rigtig meget lag, men det er fordi, jeg har en dårlig PC til det kan ikke sådan fuldt trække det ud, men så jeg kan optage, at det som kører smooth nogle gange og lag nogle gange, så altså så er jeg fint, eller så er det okay. Men ja, håber I kunne lide videoen, fordi at den er faktisk snart slut. Som ja, jeg vil sige vi ses YouTube, eller ja, vi ses YouTube. Vi håber vi ses næste gang. Farvel.